Vidste du godt, at Lego er den perfekte julegave? Her er hvorfor. Kasserne er firkantede, hvilket gør dem lette at pakke ind, og så ser de brandgodt ud under juletræet. Vægten, den er altid god. Ingen gider have lette pakker alligevel. Og så er de aldrig lydløse. Køb din perfekte Lego julegave på Coolshop.